En lang række idrætspræstationer er blevet belønnet her på Hjørring Bibliotek i Metropol i bibliotekssalen, hvor Hjørrings borgmester Finn Olesen og company har uddelt hædersbeviser. En af dem, der har fået, det er Carsten Laursen, og du er fra Hjørring Styrkesport, Carsten. Allerførst, hvad er det, du har vundet her i 2008? Jeg har vundet det danske mesterskab i trekamp og det danske mesterskab i tokamp. Prøv at forklare, hvad trekamp og tokamp det er for noget. Ja, det er lidt noget spøjs noget. Det er således, det er jo master, vi snakker om. Det vil sige, det er for mænd mellem 50 og 60 år, master 2. Og det er således, at man dyster dels i trekamp, som består af squat, altså en benbøjning, og så en bænkpres, som alle kender sikkert, og så en dødløft, som man trækker fra gulvet af. Det er jo trekamp, og tokamp, det er sådan set kun squat og dødløft. Det er de to stævner, jeg er blevet danskmester i, begge to, og sat nogle danske rekorder også. Og det med at slå de her danske rekorder, hvor stor en guldråd er det, eller hvad kan man sige, hvor stor en motivation er det for når man dyrker den her type sport? Jamen, det er en stor motivation, og det er også det, der motiverer mig, fordi at jeg i øjeblikket er Danmarks stærkeste i min vægtklasse, og egentlig også ved jeg kåre som årets løfter sidste år, som den stærkeste i alle vægtklasser i Master 2. Så dansk rekord, det er det, der motiverer mig til at fortsætte med at træne og blive bedre. Og så tager jeg den udfordring at tage til EM og VM og prøve at dyste med de rigtig stærke i verden. Og det er jo det, der er så sjovt at måle sig med en gang imellem. Og netop det med EM og VM, ja, det er vel der, hvor man får ekstra kriller i maven måske? Jamen, det er en stor oplevelse, dels at stå i et fremmed land og dyrke sin sport. Det er meget stort, og det er også noget, der sætter en særligt op. Og det er også de stævner, jeg ser frem til hver år at deltage i selvfølgelig, og være bedst i, kan man sige. Ikke? Hvor gammel var du, da du fandt ud af, at det her var en sport, du havde en måske speciel evne for? Jamen, det kom ret sent. Jeg har været med i Hjørring Styrkesport siden sidst i 80'erne, så vidt jeg husker. Og her det har egentlig bare været bestyrelsesmedlem og været formand en periode og trænet sammen med de gode løfter, vi havde dengang, som var styrkeløfter og var på landshold og så videre. Og så i 2004, så sprang jeg ud som 48-årig og på opfordring måske fra nogle af klubbens medlemmer, og vi startede sådan nogle stykker op, og så gik vi i gang. Og det viste sig åbenbart efter første stævne, så blev jeg dansk mester dog i en C-række, men efterfølgende så kom jeg så i A-rækken og vandt der også. Nyder man så, at man har fået de her præstationer, eller kan man med den anden hjernehalvdel godt ærge sig lidt over, at man ikke kom i gang noget før? Ja, det kan man egentlig godt. Altså nu har jeg selvfølgelig også nyt de andre medlemmers gode præstationer og deltage en del stævner sammen med dem også, og det synes jeg også at have succes på andres vegne, det er også en god ting. Det er godt lide som leder og deltager også. Men nu har jeg kone og 2 store sønner, så jeg har haft travlt nok med at beskæftige mig med det. Jeg har haft meget arbejde også i mine yngre dage, så det tror jeg passer meget godt at kan hoppe ud af skabet nu her. Og de er med på, at farmand i sådan en halvmoden alder bruger rigtig mange timer på det her, for det er jo ikke noget, der sådan kommer af sig selv jo. Nej, det kræver sådan i hvert fald 3 gange om ugen, typisk en 2,5 time træning, ikke? Og så skal det så hvile til også for at blive stærkere, så det kræver meget tid, også meget forberedelse også. Det er jo ikke sådan, at der ligger nogle faste programmer. Man laver selv sine programmer og forbereder selv til stævner og så videre også. Det er sådan meget på egen hånd det her. Der er ikke sådan nogle træner, der vejleder. Så det er meget på egen hånd at finde ud af at finde styrken på de rigtige tidspunkter. Så der er meget hjemmearbejde også, udover at man træner også. Ja, for det var netop mit næste spørgsmål. I dag er der blevet hedret mange forskellige, både holdsport og det er sådan en individuel sport. Det her, det med holdsport, det er måske ikke sådan lige dig. Det skal helst være sådan noget, hvor man kan kæmpe mod sig selv og sine egne rekorder, eller hvad? Jamen, jeg har spillet håndbold og fodbold og alt muligt andet også. Holdsport, der er jo yngre, og jeg tror nok, jeg er sådan meget kritisk og meget også over for mig selv, så jeg er mig bedst til at selv at lave fejlen og skille mig selv ud, fordi at jeg kræver meget af mig selv, og det vil også være en belastning måske på et hold, at man kræver lige så meget af de andre også. Så jeg tror, det passer mig fint at tage tørnen selv. Er der stadigvæk nogle målsætninger tilbage sådan for de kommende år? Jamen, jeg har faktisk lige meldt afbud til EM her. Jeg skulle deltage i EM her i 26, og desværre fået en skade i min albue og meldt fra, og det er selvfølgelig meget ked af. Men nu er jeg så kommet over det. Det er en uge siden, jeg meldte fra, men der er så VM i Bulgarien til efterår, som muligvis kan blive klar til. Men ellers næste år er der så igen stævner igen, så jeg håber, jeg har mange år nu, så det er okay. Hvad betyder det for dig, at der bliver lagt mærke til, hvad du går og laver? Det betyder rigtig meget. Altså, det at få noget opmærksomhed omkring sin sport, når man bruger så meget tid på den, det har man alle behov for. Nogle er måske mere beskedne, og ikke så, men nu er jeg ikke sådan en beskeden type, så jeg synes, det er fint at få noget opmærksomhed. Det betyder rigtig meget, fordi det er også med til at holde en i gang. Fordi det med at glæde sig
over sine egne præstationer selv. Det kan man også gøre, men det er rart at få lidt anerkendelse andre steder fra også. Det er med til at drive en videre, og det tror jeg er vigtigt, at ens omgivelser de er opmærksom på. Carsten Laursen, endnu en gang tillykke og held og lykke også med de kommende mål i din sport i fremtiden. Tak skal du have.